Efter tre intense workshops, så spidser det for alvor til i Fynske Bank Startup Lab. I dag skal deltagerne pitche deres koncept for dommerne, som bedømmer efter kriterierne, hvem der har det mest holdbare koncept, samt hvem der har forbedret sig mest igennem workshoppen. Vi hedder Caption, og vi er ved at lave en app. Og appen den digitaliserer din garderobe gennem et gnidningsfri uploading-funktion. Og så via vores app, så kan vores forbrugere få overblik over deres garderobe. De kan style og planlægge deres outfit. De kan aflæse statistikker omkring deres eget adfærd og forbrug. Og så kan de få personaliserede forslag på baggrund af deres eget unikke forbrugerdata til, hvordan de kan få en mere aktiv garderobe. Vi så, at der var de her muligheder for at udvikle ens koncept og ens produkt, og også lidt tage det tilbage til fundamentet og udvikle på nogle af de helt fundamentale ting, man skal have styr på, når man udvikler en virksomhed. Og det har vi ligesom arbejdet med på tværs. Jeg har skabt en app, der gør det muligt for folk i for eksempel en boligforening eller en sportsklub at kan dele og udleje ressourcer mellem hinanden. Så det kan være alt fra en fodbold, så for eksempel i en sportsklub, der er tit, at de har arrangementer, hvor at der nogle gange så står man og mangler de her rekvisitter. Så kan vi klubberne imellem faktisk dele det med hinanden, og i stedet for at man skal gå ud og købe tingene til nogle enkelte gange. Og for eksempel for privatforbrugeren, jamen så kender I det alle sammen derhjemme, hvor de står og bare og tager plads. Det kan være boremaskinen eller et brætspil, som jeg simpelthen har gjort muligt, at folk nu kan dele med hinanden på en let og tilgængelig måde. Jeg vil være utrolig glad for at vinde. Det vil gøre, at mit team vil kunne vækste meget mere. Vi vil begynde at udvikle og sætte fart på den her udvikling. Vi har allerede en masse kunder, der er interesseret, men der hvor vi, ligesom mange andre startups, har problemer med, det er fordi, vi ikke har nogen kapital til virkelig at kan eksekvere på vores udvikling. Det første, man ser, når man kommer ind på appen her, jamen det er siden Udforsk, hvor man kunne se alt, hvad der er tilgængeligt i ens netværk. Det vil sige, hvis man kender fra Facebook-grupper, så skal man ind på en masse forskellige. Jamen så her, der ligger alt samlet. Så det er uanset, om det er tingene fra sportsklubben, om det er fra boligforeningen, eller om det er virksomheden, så ligger det hele samlet her et sted. Du vil kunne se, fedt, jamen der er en håndmixer her, som jeg kan låne. Den koster 15 point om dagen. 15 point, det svarer til 15 kroner. Og man kan se her, at Dagmar, hun er tilgængelig fra mandag til fredag fra 8 til 16. Så det er egentlig meget, meget intuitivt og nemt at finde ud af, hvor tingene er. Og det hele det er et nemt overblik for, at du har en god oplevelse, når du skal låne og udleje på Vius. Finalen står for døren. Dommerne er Tina Søgaard fra den lokale Kolding-succesvirksomhed eCooking, Morten Skov, filialdirektør i Fynske Bank, investor Mette Høj Davidsen og Morten Bugge fra Global Evolution. Det er nu, deltagerne skal levere, og det er nu, vinderen skal findes. Jeg vil starte med at sige, at jeg har været med i hele forløbet, og jeg har fulgt jer. Jeg har ikke fået noget at snakke med alle igennem forløbet, men dem jeg har snakket med, har jeg virkelig mærket en energi og en passion for det, I laver. I er jo ikke bare nogle opstartere. I er jo nogen, der virkelig driver det her og har udviklet det her. Det er jo en fascination at høre på og følge jer. Og jeg vil også sige, at jeres præsentationer i dag,
Det er et meget højere niveau, end jeg havde turde drømme om. Og det har simpelthen været fantastisk for os at sidde og lytte. Og det har også gjort, at vi har haft det rigtig svært, da vi har siddet og valgt derinde. Det, vi er helt vilde med, det er det her med, at man tør tro på, at det er noget særligt, når man arbejder med trygheden i lukket for. Man ikke nødvendigvis arbejder med åbne, brede for, men man tør faktisk at gå helt derned, hvor man kender hinanden. Dem, som skal have den her første præmie, det er nogen, der har tænkt innovativt. Det er nogen, som har lavet en ekstrem stærk pitch. Det er nogen, som der er ekstremt målrettet, kommet meget, meget langt allerede, og som synes jeg har været nytænkende, har kombineret flere forskellige ting. Ikke kun jeg, alle sammen synes. Og så er der en grøn bølge, der er en deløkonomi. Så we use. Og det er Safeway. Vi vil egentlig også bare gerne sige tak til alle sammen for at kunne være nogle gode sparringspartnere igennem det hele, hvor at, vi har kunnet egentlig spørge ind til alle mulige af de forskellige ting, som vi går og roder med, og vi kunne dele nogle af de problemer, vi havde, og så har det været mega sjovt at prøve at være i en sådan stor læringsproces sammen med en masse andre. Ja, det har været mega fedt, altså. Det er helt ubeskriveligt, det her. Det har vi slet ikke to drømme om, og mega fantastisk virksomhed og mennesker, altså det er super. Så tusind tak for det. Det er jo fantastisk at stå med nogle penge i hånden og få ligesom anerkendelse for det gode arbejde, man har gjort. Og så specielt, når man har været op imod så mange dygtige unge mennesker, som også brænder for det, de laver hver dag. Tillykke med det, drenge. Tusind tak. Til at vinde det her første startup-land. Helt uvirkeligt. Ja. Det er meget mere, end vi overhovedet turde drømme om. Det var fedt bare at få lov til at være med, og det har givet os helt vildt meget. Og så at stå her, det havde vi aldrig turde drømme om. Jamen altså, selvfølgelig så skal det bruges på vækst vores forretning selvfølgelig, men ellers så er der også en rigtig interessant messe her i gang i januar, som vi rigtig gerne vil på. Men det kræver også noget kapital, det kan man sige, vi har nu, og den skal vi helt sikkert på. Det gør en kæmpe forskel. Altså, vi har udviklet os sindssygt meget som en virksomhed. Det er ikke bare pengene, vi går herfra med, det er en masse oplevelser og en masse nye tanker om vores virksomhed, som vi helt klart kommer til at bruge i fremtiden.